Vil jeg bruge den alarm? Minder mig om, at jeg skal til tandlæge om 3 kvarter. Jeg stoppede lige filmen, så nu startede jeg igen. Saxo Bank, nogle af de der hvide felter i glasfacaden ved siden af. Den her sandstensfarvede marmorfacade med scattered around windows. Det er advokatfirmaet Horten, hvis det skulle interessere nogen. Og så waterfront shopping. Okay. Pas på hovedet her. Strandvejen her. Og Cabin Nordic bygningen med flag på. Barreso kaffe og en Paleo restaurant. Der kommer vi ikke. Dronningen og jeg, søsteren og grene. Irma, det er vi åbnet. Fitnesscenteret ovenpå. Journey Juice, som jeg hader. Fortitude Raw, som jeg elsker. All vegan. All organic. Morgen. Jeg kommer lige tilbage. I love it. Det var nok ikke hverdagskost, og det er op så tidligt at vandre rundt herovre. Og ud igen.
til det nedbrændte og under genopførsel før hende bemeldte eksperimentarium. Det er den gamle Tuborg administrationsbygning. De er cirkus renoveret. Jeg elsker den. Stilstand er tilbagegang. Strandvejen. Morgens trafik. Spæd.